Vis eller forklar, hvordan du i et Excel-regneark vil formatere celle D5, så den viser produktet af celle B5 og C5. Det gør vi ved, at vi går herop. Vi har lige markeret celle D5. Så skriver vi lige ned. Så trykker vi på den. Gange den. Enter. Tada! Vis eller forklar derefter formateringen for 5 i anden. Så trykker vi på den der. Så går vi her. Så skriver vi lige ned. Trykker vi på 5 og pil op, fordi totallet står over. Trykker vi 2. 2. Bum. Svaret. Vis eller forklar derefter formateringen for kvadratroden af 64. Så har vi markeret en celle. Så skriver vi lige ned. Lige ned. Parentes. 64. Parentes slut. Enter. Tada! Så har vi en opgave, der hedder, på en arbejdsplads er der 61 medarbejdere. En medarbejder går på arbejde, 22 cykler, 4 tager bus, og resten kører i bil. Lav et cirkeldiagram, der viser procentfordelingen af, hvordan medarbejderne kommer på arbejde. Men for at kunne lave et cirkeldiagram, bliver vi nødt til at finde, hvor mange der kører i bil. Fordi lige nu der står der kun resten, men vi skal have et tal på det. Så jeg siger 1 plus 22 plus 4, som er lige ved 27. Det minus jeg med, hvor mange der er i alt. Det vil sige 61 minus 27, og det er så lige med 34. Så der er 34, der kører i bil til arbejde. Nu skal vi så finde ud af procentfordelingen. Og hvis vi starter ved alle dem, der går, der er en, der går, så det skal vi finde i procenter. Så det vil sige, at jeg skriver 1 divideret med 61 gange 100 for at få det i procenter. Og det er så lige med 1,63, som vi så runder op, så det bliver til 2%. Det samme gør man med de 3 andre, men vi kan lige tage et eksempel mere. Vi tager den, hvor man cykler, som hedder, og det er 22 personer, der cykler i skole. Så den hedder 22 divideret med 61 gange 100, igen for at få det i procent. Det er så lige med 36,06, så der hedder det bare 36%. Det gør man så med resten, og så får man det til sidst ved bussen, der er der 6%, og ved bilen, der er der 56%. Og for så at få sådan et fint cirkeldiagram her, så kopierer jeg bare det her, markerer det bare, og trykker indsæt, og så heroppe i cirkel, eller i diagrammer, så vælger jeg bare et cirkeldiagram. Og vi har valgt sådan fint et her, hvor man både kan se procent, og jeg ved ikke hvad.